hedder Mike Hickey og er forsanger og sangskriver og guitarist i The Sex Again. Og vi har nu været i Mexico i 3 dage, hvor jeg de første 2 dage gik med en hel del promo. Vi har mødtes med vores tourmanager Ricardo, flink fyr, og vores labelmanager Paco Sanchez. Og vi kører nu i bus fra Mexico City til Guadalajara med vores stage manager, som er Bob. Og som sagt, de første par dage har vi lavet en hel del interviews med mexicanske medier. Fra Rolling Stone til Coca-Cola TV. 6-7 radiointerviews og 5-6 tv-ting, tror jeg. Og det kulminerede så i går, da vi endelig fik lov at komme på en scene og spille noget musik. Det er jo det, det handler om. Og det skete så på en legendarisk festival i Mexico City. På et stadion, der hedder Fotosol. Som er den største Latin Rock festival i verden. Og en af de største festivaler i Amerika overhovedet. Du peux être sûr que tu repars avec la